Så er vi igen, og vi er tilbage, hvor vi slap sidst. Og jeg fandt kul. Godt, lidt for sent, men ja. Er det en zombie? Helt seriøst. Oh shit. Et eller andet sted, så hader jeg virkelig det her spil. Nå, kommer du hen Det er til bare mig? så hyggeligt. Det er bare så hyggeligt. Ja, jeg er på vej. Oh my god, så falder jeg hele vejen ned ad bjerget. Hele vejen ned, simpelthen. Sådan der. Nu er we. The skills. Nej. Ej, undskyld. Hvorfor er der simpelthen så mange zombier? Jeg er ikke vant til det her. Ej. Jeg er vant til at spille peaceful. Wow, shit! Ah! Er du inde i huset? Ja, der er en creeper, der er i gang med at springe og sådan noget. Jeg gemmer mig bare nede i mit lille shelter hernede. Så jeg kan stå og slappe monster, uden de kan slappe mig. Slap. Aha! Åh! Jeg fik en gulerod! Nice. Ah! Hjælp! Hjælp! Jeg får flæk zombien. Nej! Den skal ikke sprænge huset. Den er fået aggro på mig. Død. Get flæk. Hvad er der? Creeper! Oh shit. Ja! Creeper! Shit, der var en creeper. Jeg troede det var sjov, mand. Flæk. Guldbuks mine. Det er min. Sut. Det er de skyld, at fucking vores hus sprang. Godt placeret. Ja. Der er en zombie mere. Fuck, kan du ikke lave et, hvad det hedder? Vi skal have noget mad, og det er right now. Der ligger mad inde i, hvad det hedder her. Jeg har lige Vil du have noget mad? kogt det lige jo. Vil du have noget mad? Ja, jeg har. Det er fint. Okay, vi har en gulerod, så den skal vi have farmet med. Ja, og vand, what the right there. Og vi skal ned ad mine, så vi kan få noget jern. Jeg går lige ned og planter vores... Vi kan ikke lave en kiste. Jo, den laver en kiste. Og jeg vil have for spas af det her. Har du nogle seeds? Nej, desværre. Nej. Nu lærer jeg Jeg har plantet vores gulerødder her nu. Nice. Godt. Skal jeg have noget stone brick? Har du en pickaxe? Til mig? Nej, glem det. Ja, jeg har en nu. Okay. Glem det, jeg laver bare en ny. Boom. Simsalabim. 4 ovne. Ja, ovne du. Det er sgu møg. Sådan. Og de er alle sammen lige der. Næste. Somebody saw it. Kan du lige cover me? Ej, skalling me noget. Okay. Jeg cover dig. Og sådan der, I'm back right now. Ej. Ses, så er jeg back. Ses, så er jeg back. Okay, sådan. Stole blik. Jeg begynder bare at mine lidt. Jeg flækker lige det her først. For lige mix op, så kunne vi sådan her. Okay, vi skal have noget uld, så vi kan lave uld. Seng. Og det er nice, hvis vi finder 2 får. Altså, vi skal have en far, hvor vi kører, så vi kan få noget mad, så vi ikke dør af sult. Jamen, jeg har lavet en farm. Ja. Så vi på dag. Det var fandme også dejligt. Ja. Det er sgu ikke det pisregn mere, mand. Og solen er ved at stå op. Den er stået op, din bus. Der står en creeper bag vores hus. Eller bag vores ovne. Okay. Jeg flækker den. Ja, nej, det gør jeg. Jeg tager opmærksomhed, du nakker. Okay. Noget. Flæk den. Okay, Jeg hører den så bare helt stille. Der er en dør right her. der er en gris ovenover os.
kan jeg ikke hoppe op? Sådan. Har du måske ikke lagt den af gris? Ikke lagt den af gris. Okay. For hvis vi får Mad gris, ej. så skal det være, at vi kan jeg få kan noget. bruge bundemil på den her ting. Det er nice indtil videre huset. Ja, det er også. Skal der ikke være nogen vinduer? By the way. Fuck vinduerne. Det er ikke noget glas endnu, det kan vi bare skifte ud senere. Har der været det der cobblestone, der er derovre? På derovre. Jeg tror ikke, det er på lige meget. I folk raider, så skal jeg kraftedeme finde der hvor de bor. Lagten. Så det skal du. Ja, det skal jeg sgu. Og by the way, så vil jeg undskylde for de her uploadstider, men det er fordi, at vi skal have uploadet forud og uploadet forud, så ja, det er meget avanceret, men jeg skal prøve mit bedste for at uploade sådan med Der er en creeper. tid eller sådan noget. Ja, tak. Ja, tak. Der er double punch. Shit. Nice. Format, går der god på Photoshop. Han har også på, hvad det hedder. Fuck, hvad det vil sige. Ja, det er ikke godt at vide. Nå, hvad med At jeg laver- miner? Jeg har miner, men jeg har ikke fundet noget. Finder ressourcer miner. Oliver? Ja. Skal jeg begynde at lave en grisefarm? Øhm, Eller bare buret til? det kan du Fordi vi godt. har gris, og vi har gulerod, og det er ikke det, de skal bruge. Ja, det er det Jo, vist. for de skal ikke bruge kartofler. Jeg tror, det kunne være. Ja, 100 p. Det skal man aldrig sige. Jeg ved aldrig, hvad der kommer til at ske. Så er huset fandme færdigt. Er det færdigt? Nej, Nu skal vi ikke have kælder. Jo, men altså... Basement er færdig. Hatata. By the way, hvis I har nogle forslag til nye serier, vi kan begynde at lave, så er det være nice. Alle forslag er åbne. Det kan også være Terraria, fordi jeg har det ikke. Det er mega billigt lige nu. Og det er By the way. fucking shit. Jeg tror, det koster 3 euro. Jeg tror heller ikke mere værd, det lortespil. Det lortespil. Ej. No hate. Ja, no hate. No hate. No hate til Terraria fanboys. I gør, hvad I vil. Bare ikke skrive det. Ej. Jeg finder ikke klart, hvad det nu man gør sådan, man kan se, hvor meget durability der er tilbage. Eller hvor stor skal den der farm være? Jeg skulle lige lade. Okay. Ej, mit æble. Vi er en ko op på et træ. Hallo, hvordan er det nu, man laver de nye hegn? Hvad for noget nyt træ? Ja, der kommer en ny hegn. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver dem. Hvad Prøv for at- noget hegn? Der kommer en, hvordan man laver en ny hegn. Hvad for noget nyt hegn? Hegn! Hvad hegn? Det er lavet på en ny måde. Nej, det er ikke. Er det ikke? Nej. Det synes jeg bare. Er du 100 p? Ja. Er du 100 p? Ja! Du er ikke Sammen. 100 p. Hvorfor? Fordi det laves på en eller anden måde. Jeg har spillet Minecraft i 100 år. Men så skulle da de der 6 felter der at lave. Nej, det gør man ikke mere. Hvad gør man så? Man tager 2 stykker træ ud i siden, og så også 2 stykker træ ud i den anden side. Og så stiks i midten, og det skal kun være 2 høje. Eller Det er en låge, din idiot. Nej. Okay, Oliver, jeg skal spise. Ja, men det er en låge, Ja. du laver sådan. Nå, vi stopper også videoen her, den er også ved at være
10 minutter. Så ja, vi ses i næste video. Men det Hej, er hej. ikke sammen med Crafter. Nå, vi ses. Hej hej.